over på det Jodelay, og vi kalder man M-Gaming, eller hvad fanden her. han hedder. Ja, et eller andet. Det er mgaming.dk. Damn King. Lige når du... Ja, lige når du kommer ind. Lige til venstre, når du kommer ind. Jeg er i selv gang 1. Han er deroppe. Nej, det er dig, det der. Ja, mand. Det er din sus. Så, og så, bøs. Ah! Hvad? Det var bare et vindedask. Nå, jeg tror bare, du dømte det derfor. Hvor du er læge, dansker. Seriøst, hvor lader Bibi, han hacker helt sindssygt. Jeg har ikke en bok, mand, der er større, mand. Bok dig nu bare ind, Mathias. Ah, han slår mig gennem døren, jeg svæver ham, den er aggressiv. Jeg man kan jo ikke slå... Godt, det er direkte til alle det der.